Did you know the woman named Jinka had a younger brother? His name was Balos. Like his older sister, he had magical powers unlike anyone could imagine. You can breathe. No! Okay, hvad er så til damen her i dag? Så er det, at vi spiller videre på Cave Story Plus, og som vi så før, så var det, at der var en lille glimte ting nederst i sidste afsnit til sidst. Men det fik jeg ikke fat i. Så derfor, det har jeg gjort nu, som I så lige før, og det var det, jeg fik fat i. Og det resulterede i, at det der, som I så lige før, det kom frem. Så. Som I kan se, så er det, at vi får togruppen med. Tada! Vi får hende med! Og så derfor, at hvis nu at det ikke fik hende med, så kan det resultere i nogle rigtig, rigtig dårlige ting. Som er bare alene. I hele verden. Taler alene. I hvert fald. Så har vi fået fat i den. Så nu kan vi bære hende rundt, hvis vi vil det. Det er mega fedt. Nu kan vi lige gemme her. Nu kan vi se. Oh yes, Samuel. Det var virkelig slemt, det der. Så. Så har vi i hvert fald fået den. Jeg kan ikke kalde det for en spørgsmål, hvis det er, men for det der i hvert fald sker, hvis man... Det er sådan en lille secret, man havde i spillet. Så ja, nu ser jeg det. Så måske vi trække vejret ud af vandet. Altså. Så kom vi herop. Yep, sæt igen med. Lad os se, hvad står her. How about talking, taking for a break for now? Det er da meget godt, tak for det. The notebook is covered in... Hvad? Dust. Nu håber jeg, hun har det godt. Although she's not moving, she seems to be alive. Yep. Så. Nu har vi i hvert fald sat hende der. Åh, goddammit! Åh,
Nej! Kan vi ikke komme op? Ej, nu holder du. Jeg gider ikke. Det er sikkert. Something's coming. Snap! Oh, snap! Oh, snap! Så bliver vi på noget. Nå. Det gælder mig så lige til sådan en bund i det her. Der er bare milliarder i sådan en måde. Godt på noget liv. Cute! Jeg kan få noget liv lige nu. Jeg kan godt få en fuld, den der... ...cover i det her. Dammit! Hvem er jeg? Åh, der er ikke det. Masser af dyr. Nej! Nej! Dammit! Okay, det kan være sådan her, så hvad er det, jeg vil miste? Upsen. Let's go. Og lige inden de gør noget. Nej, det gør vi ikke. Something's coming. Loose money. Jamen da, det er noget en sale. Ja. Og så kan jeg godt lige... Ud. Tak. Hvad snakker der med? Det svinder bare, det lille tjerne. Hvad er det, der svinder? Kom her. Smøt. Sådan der. Ej, så pisse! Kom. Yeah, I'm winning. Oh yeah! Whoop. Big fish. Ugh. Hvor jeg henne? Kom her og far, så. Tilbage til Mimikabi Legend. Så jeg bare fuldstændig tomt her. Godt på munden. Så lad os prøve at tage hen til en dude, jeg kender. Tag hen til. Og at... Liv her, altså. Hvor er det? Alle bare væk. Lad os tage videre. Men inden jeg tager videre sådan hen til portalerne, så skal jeg lige hen for. Eller inden jeg gør det, så skal jeg lige igennem. Jeg ved, der kommer en eller anden slemt her. Eller slemt, slemt, så slemt er det ikke. Du ved, hvad jeg mener. Eller I ved, hvad jeg mener. Fordi jeg kan godt risikere at dø, ikke? Men jeg spurgte det her egentlig. Kan man... ja. Ja. Jeg kommer til at få noget, som jeg skal få. Som jeg også får lige om lidt. Så vi gør noget inden der. Og her. Hvem er du? You got some business with me? Faktisk ja, det har jeg. Yeah, right. You don't have any business with me. No, what? Hey! Okay, åbenbart ikke. Fint nok, så går det bare videre.
så lad os tage tilbage igen. Og så... Er der nogen her? Nå, nej, var der ikke. Ups. Så lad os tage ned til... Lakotolle. Hvorfor giver mig det lige meget? Der kommer nogen tilbage. Hey, var det ikke ham, der faldt ned før? Oh, it's just you. It's Dr. Mass, the Red Flowers. All the ninjas of the village have now fallen under his grip. But it is inevitable. Had I known these events would transpire, then I should have at least had soon escaped from the island. Obtained boost to Kamenot. Please honor my final request. If you see Sue one last time, please take her and escape from the island. She is Dr. Komodo's daughter. Daughter. For the longest time, she resisted coming to this island, but she couldn't be left behind all alone. She had no choice but to follow us to the island. Please, take her and escape. Og velkommen tilbage igen. Nu vil jeg ikke sige, hvad der skete, hvis du gik ned. I den 2-3 afsnit før, og gik ned og i der krater der og snakkede med ham, så vil jeg ikke sige, hvad der skete. Så vil jeg ikke sige, hvad der skete, men I kan prøve selv at gøre det, fordi der kommer faktisk forskellige, ikke endings, men forskellige muligheder i spillet, eller gode og dårlige ting i spillet i hvert fald. Press the jump button while the born and boost in one of the four directions. Once you equipped it, yups. Og som I kan se, så er det, vi kan gøre op og ned og frem og tilbage. Og... jeg vil ikke sige, hvad der skete, hvis man gik derned. Jeg vil anbefale, at I spillede spillet. Det er jo gratis og lovligt. Som I kan se nede i beskrivelsen. Så er det, at en sidste ting, jeg gerne vil... Det er at tage hen til... Bushlands. Og få fat i en bestemt ting. Til en bestemt våben. Som også... er en form for secret. Så lad os det derovre. Så lad os det derovre. Og så tager det våben, man ikke skal bruge. Så går han det. Ja, dø alle vejene. Det vi skal. Det er fedt i. What? Dø ikke noget. Back. Yup, jellyfish juice. And juice. Hvis man får fat i sådan en, så kan man få fat i en meget interessant våben. Faktisk. Yup. Og det her våben her, det er faktisk et ret godt våben. Hvis man gerne vil kæmpe mod flere personer på samme tid. Hvis man bruger den her, kan man så få fat i manden. Bubbleline. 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 Og lad mig se. Nu tænker man sikkert, hvad fanden er det for en mærkelig våben. Det er ingen skade. Men lad mig prøve at vise jer, hvad der sker, hvis man får den op i højeste level. Det finder vi så ud af, når vi... hvad er det hedder? Når vi kæmper nogle monstre og får lidt XP. Og hvis jeg husker rigtigt, så skal vi tage hen til... Står der. Teleport to Egg Corridor. Men det gør vi sgu. Fordi vi er faktisk praktisk talt ved vejs ende. There was a violent explosion all of a sudden. Everything was like after this I came around. What the heck is going on? Nå, okay. Jeg tror det ikke du. Nej, den her. Wow. Man kan se, at det giver nart og skade. Men hvis nu vi fik fat i alle dumme XP her. Damn you. Der er nogen til. Dø nu! Okay, nu har jeg fået nok. Dø, altså.
Ah, tak. Endelig. Så bliver det lidt bedre. Sådan der. Ja, ja, nu kommer jeg bare. Og så er det lidt bedre. Men når man får den op på max level, så bliver det faktisk bedre, ja. Så lad mig lige prøve, hvis jeg er, hvis jeg skal på max level. Og så kommer den der frem. Damn you. Damn you så meget. Vi kan se, hvor lang range den er på den, at den går ind til den anden side af banen. Eller anden side af den op til loftet i hvert fald. Hvad er der? Hov, hun har sgu da noget. Lad os prøve at se, hvad den har. Og så... Hvad er det? Og så dør jeg. Godt gået, Hammo. Det der, det er fandme fantastisk, at du kan være så dårlig til det her spil. Vi tager den til der. Yes. Og så gider jeg ikke at bruge det her dumme våben her. Nu skal jeg fuldstændig. No. Ja, hvor du filmen ikke lov til. Tjak. Åh, nu har jeg fået nok af, mand. Stop nu. Nej! Yes. Nu stopper du! Nej. Kan du godt støde? Please. Sådan der. Vi dø! Og nu roller I, mand. Så, nu vil jeg gerne have så fuld, at jeg er på min våben her. Nu stopper du. Tak. Og så er det en... Jeg skal lige meget. Tak. Missed increased. Som I kan se, så har jeg fået det geniale våben her. Det er sådan der. Det er det mega fedt våben faktisk, du ved. Og det her kan man blive ved i næsten uendelighed. Men I kan se, hvad der sker, hvis man lige mister den. Det er bare kønt uendelighed. Så mister vi. Wow, så for det endda. Og her til skal vi bruge den her våben. Hvis vi kan. Wow. Den der. Jeg ville ønske, der var et gemt sted her. Vi kunne gemme. I stedet for alt det der. Nå, hvad skal vi opgøre der? Den her. Det gjorde den jo ikke. Lad os se. Den vej. Nu har jeg opgøret den. Den der. Ja,
goes. Boom. Se hvor meget skade eller ikke skade. Hvor meget den prøver at smadre. Når en sten der. Ja. Lige nu så prøver jeg bare at opgradere alle mine våben. Nu skal det bedste, synes jeg. Død, nej. Så er det lige et dig. Ja, hvad er for det? Det er smart med boblen. Okay. Nu kommer en af de mest irriterende ting ved det her spil. Okay, nu skal jeg se, hvad spillet tager. Så prøver jeg at tage den her. Nej! Åh nej. Nå. Okay, her skal man bare prøve at smadre dem, indtil de har åbnet munden åben. Vi skal smadre dem. Nå, og så skal du absolut lige ned og så kan jeg se. Nej! Og så dør den ikke. Ups, nej. Yes, jeg dør. Please dø. Og så dør du ikke. Yes. Åh, det er det alt for forfølgelig nu. Nej. Nej! Jeg skal stoppe! Okay, jeg stopper. Altså, jeg stopper ikke. Gå lige frem. Det er med her. Oh, shit! Okay, nu stopper jeg indtil at jeg får back. Sådan der, man! Dime! Only if you are greedy. Come on! Ah. Yes, man. Nå, nu har vi gemt. Okay, nu har vi kommet ned her. Nu skal du lige spille smart, hva? Men nej, nu får du mig ikke mere. Nu har jeg fundet nok af det der. Det fail på alle niveauer. Ja, nu får du mig ikke mere. Nu kan jeg ikke... Wow, jeg er virkelig dårlig til det her, mand. Og vi er så tæt på. Det er så åndssvagt. Vi ved ikke, hvor tæt på vi er lige nu på at vinde, altså i godsøjne nu, spillet. Oh my god. Okay. Please, yes.
Ej, nu holder du. Yes! Tak. Lige hvad jeg fik. Yes, man. Jeg ser, hvad jeg ved. Oh my god, man. Det er en fisk. Åh ja.